Vor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Lad os alle bede. Lille barn, Gud er Gud, lys er lys. Du kommer til verden i denne nat, svøbt og lagt i verdens krybbe. Dit ansigt vækker glæden hos det folk, der vandrer i disse mørke og korte dage. Vi beder dig, lad englens ord til hyrderne på marken klinge ud over hele verden. Spred din glæde, så vi i taknemmelighed glemmer os selv og synger med på dine engles sang. Ære være Gud i det højeste og på jorden, du som er, fra evighed til evighed. Amen. Vi skal nu synge Det kimer nu til julefest. Det er nummer 94 i den danske salmebog, og vi synger vers 1, 2 og 3 og vers 9. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Og det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus om at holde folketælling i hele verden. Det var den første folketælling, mens Quirinius var statholder i Syrien. Og alle drog hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Også Josef drog op fra byen Nazaret i Galilea til Judæa til Davids by, som hedder Betlehem, fordi han var af Davids hus og slægt, for at lade sig indskrive sammen med Maria, sin forlovede, som ventede et barn. Og mens de var der, kom tiden, hvor hun skulle føde, og hun fødte en søn. Den første fødte og svøbte ham og lagde ham i en krybbe,
for der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Da stod Herrens engel for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af stor frygt. Men englen sagde til dem, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette er tegnet, I får. I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Og med et var der sammen med englen en himmelsk hærskare, som lovpriste Gud og sang, ære være Gud i det højeste, og på jorden fred til mennesker med Guds velbehag. Amen. I Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Det er egentlig et mysterium, at så mange stadig søger mod kirken juleaften, så vi i år er nødt til at sende en julegudstjeneste på tv. Det er et mysterium, hvordan en fødsel for 2020 år siden i et af verdens randområder kan samle os her i dag, i denne time, på årets måske travleste dag, hvor stegen syder, pakkerne venter og træet stråler om kap med børnenes øjne. Barnet i krybben er selv et mysterium, et lille menneskebarn. Det er Guds søn. Det er julens mysterium, hvordan Gud kunne blive menneske. Et mysterium er noget, der bærer på noget skjult, noget, der ikke er umiddelbart tilgængeligt. Et mysterium er en hemmelighed. Hemmeligheder har vi mange af i december måned, og især børnene kender de mange julekalendere. Hver dag skal en låge åbnes. Det er en hemmelighed, hvad der er bag. Og hver aften skal et afsnit, eller måske flere afsnit af TV's julekalendere ses. Og der går 24 dage, inden mysteriet er opklaret. Løsningen får vi først den 24. altså i dag. Så bliver hemmeligheden afsløret, og alle tråde udredt. Så er der ikke længere noget mysterium. Men sådan er det ikke med kirkens julemysterium, for i modsætning til andre mysterier, hvor man spændt følger med for at få det opklaret, ja, så begynder man i de kristne mysterier bagfra.
Svaret er mysteriet. Mysteriet er svaret. Man kan også sige det på den måde, at vi må begynde med at åbne låge nummer 24, hvis vi vil løse mysteriet og finde ud af, hvad vi helt præcist er samlet om i dag. Bag låge nummer 24 finder vi et lille barn i en krybbe. I kender helt sikkert billedet, og måske har I selv en julekrybbe stående derhjemme. Barnet i krybben, det er mysteriet. Hvis vi vil bag om mysteriet, hvis vi vil forstå julens mysterium, må vi spørge, hvem er barnet? Hvis er barnet? Hvorfor ligger det der? Kan vi finde svarene på de tre spørgsmål, er vi godt på vej ind i julens mysterium. Det første spørgsmål er let nok. Barnet er Jesus. Det næste spørgsmål er lidt vanskeligere. Hvis er barnet? Maria og Josef selvfølgelig, men det er alligevel ikke det rigtige svar. Han er jo undfanget ved Helligånden, og vi kalder ham for Guds søn. Tredje spørgsmål. Hvorfor ligger han der? For at besvare det spørgsmål er vi nødt til at åbne låge nummer 23. Englen siger, frygt ikke. Se, jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. I dag er der født jer en frelser i Davids by. Han er Kristus Herren. Den store glæde er let at forstå. Sådan har vi det jo, når børn kommer til verden. Men en stor glæde for hele folket, den var værre. Vi ved alle, at de fleste forældre og ikke mindst bedste forældre mener, at lige netop deres lille pode er Guds gave til menneskeheden. Så det er der ikke noget mystisk ved. Men når en engel ligefrem siger det ud til al verden, hvad menes der så? Hvad kan et lille barn give til hele folket? Hvordan kan en babydreng være herre og Kristus? Hvad er nu det for noget? Kristus betyder den salvede eller kongen, og barnet i krybben er, som Ingemann kalder ham i den sidste salme, vi skal synge i dag, himmelkongen, den lille. Barnet i krybben er både Gud og menneske. Han skal bringe os alle en stor glæde, og han er frelser, herre og himmelkonge. Det blev mysteriet jo ikke mindre af. Men som vi ved fra julekalenderne, er det ikke de afslørede hemmeligheder, der får os til at se næste afsnit. Det er det, der, som endnu ikke er afsløret, der får os til at tænde tv for endnu en gang. Og derfor må vi videre i vores julekalender, og hvis vi skal blive færdige inden jul, må vi vist hellere springe et par låger over og gå til nummer 17. Guds søn blev menneske som vi. Hvad betyder det for os? Bag låge nummer 17 ligger en forslået mand i en grøft. Han er blevet overfaldet af røvere og efterladt døende. Både en præst og en levit gik forbi, men bag lågen ser vi en mand, som er ved at løfte den forslåede mand op på sit ridedyr. Han hjælper den døende og forslåede mand tilbage til livet. Og måske ligner den ene af de to mænd dig lidt. Under billedet kunne der godt stå, du skal elske Herren, din Gud og din næste som dig selv. Og vi iler straks til låge nummer 14. Bag den sidder en mand oppe i et træ. Han er uleset, fordi han er besættelsesmagten, altså romernes håndlanger. Han er kravlet op i træet for at få et glimt af Jesus. Selvom han har svært ved at se Jesus, har Jesus ingen problemer med at se den ulesete. Ja, han inviterer til andre store irritation sig selv på middag hos manden. Han sidder til bords med den, som ingen andre vil dele noget med. Det er bordfællesskabets mysterium. Det mysterium, at et menneske ved accept og anerkendelse kan blive født på ny. Under billedet kunne stå det samme som i låge nummer 17. Du skal elske Herren din Gud og din næste som dig selv. Men nedenunder kunne der med småt være tilføjet, for Gud elskede dig først. Det er ikke altid let at være menneske. Vi slæber rundt på så meget skyld og skam og dårlig samvittighed, sorg og savn måske efter dem, som blev revet fra os i utide, eller dem, vi ikke kan se i denne tid, og som vi savner så inderligt, ikke mindst her i julen. Men alt det har vi nu et sted at gå hen med,
For barnet i krybben er et menneske af kød og blod med et liv som vores, med alt hvad det medfører af tab og smerte. Derfor ved vi, at han forstår os, for han har været de samme steder som vi. Det er et mysterium. Han elskede os først, og deri kan vi måske finde styrke til at elske hinanden. Lad os finde ud af, hvordan det kan ske. Og derfor må vi nærme os mysteriets kerne. Vi åbner straks låge nummer 3. Det sker torsdag. Jesus sidder igen til bords, ja lige frem med det menneske, som skulle forråde ham. Og så gør han noget andet. Himmelkongen lægger sig ned på knæ og vasker disciplenes fødder. Han siger, I skal ikke være som denne verdens herskere, der undertrykker med deres magt. Blandt jer skal den, der ydmyger sig, være stor, og den, som vil ophøje sig selv, skal være alles tjener. Det er svært at forstå. Ja, det er et mysterium, men vi ved også godt, at det er sandt. Når han, der har al magt i himlen og på jorden, kunne fødes i en krybbe og tjene andre, så giver det mig styrke til at kunne gøre det samme. Vi må åbne låge nummer 2, for der ydmyger han sig langt mere, end vi formår. Bag låge nummer 2 ser vi et billede af, hvad der sidenhen skete med barnet i krybben. Det er hovedmotivet lige bag mig på altertavlen. Vi ser en mand, som hænger på et kors. Det er et nyt mysterium, der skal udfoldes. Det hedder korsets gåde, og det betyder syndernes forladelse og det evige liv. Men det gemmer vi til påske. Vi er nået til begyndelsen af vores bagvendte julekalender til låge nummer 1. Julens mysterium, som vi satte os for at opklare, det er ikke blevet opklaret. Og på den måde adskiller det sig nemlig fra de jordiske mysterier. Det er fortsat et mysterium, at Gud blev menneske. Og det bliver ikke opløst, om vi så åbnede alle kalenderens låger. Vi fik ikke hemmeligheden afsløret, men vi fik noget andet. Vi fik forkyndt en stor glæde, en glæde forstanden ikke griber, men som hjertet får fat i. Forunderligt kan mysteriet løfte det ubærlige, savnet efter alle dem, vi ikke kan se denne jul. Mysteriet kan løfte al afmagtens helvede og tabets dyb. Og mysteriet rummer også den største glæde, at et lille barn er kommet til verden, at vi elsker og selv er elsket, at vi tror, det bliver godt igen. Mysteriet kan bære det ufattelige, at Guds søn blev født af en ung kvinde, at Gud blev menneske, levede og døde for os, at ordet blev kød og tog bolig iblandt os. Og med det vil jeg ønske jer alle en rigtig god og velsignet juleaften og nogle glædelige juledage. Og hvis der er nogen, der føler sig snydt og tænker, hvad mon der er bag den første låge, ja, så vil jeg gerne fortælle det. Der er ingenting. For bag den første låge er den tomme grav påskemorgen. Lov og tak og evig ære være dig, hvor Gud, Far, Søn og Helligånd, du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og vi skal nu synge Et barn er født i Betlehem. Det er nummer 104 i den danske salmebog, og vi skal synge vers 1-4 og vers 10, altså de fire første vers, og det sidste vers er nummer 104. Et barn er født i Betlehem. Thank you.
Lad os alle bede. Almægtige Gud, tak for din klare julesol. Tak for dit ord og din nyfødte søn. Han ligger på jordens halm og oplyser hvert et strå. Han bringer glæden frem i os, for det du skinner på er velsignet og godt. Så tak, fordi du i disse korte vinterdage giver tiden fylde. Du løfter os med dine engle sang, så vi kan følge hyrdernes vej til dig. Lad os sammen bede. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit rige og magten og æren i evighed. Amen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Vi skal nu synge Julen har bragt velsignet bud. Det er nummer 119 i den danske salmebog, og vi synger alle tre vers.